Ja tak, ja tak. Mikkel! Din højre! Mikkel! Mikkel! Ja, tak! Venstre side! Venstre side i skov! Gule armbånd! Okay. Ja, der er en i det venstre container på dig. Jeg har åbning, jeg har åbning. Ja, tak. Godt skud. Der er stadig en til, der er stadig en til. Det kan være, jeg så. Ikke den. Ja. Der er et grønt hus! Jeg kan kigge over Martin på ham. Han er nede, han er nede, han er nede! Næste grønt hus. Holder du min højre? Holder du min højre? Ja tak. Dumman! Bang. Dumman. Jeg tager den kalde. Hvad skal jeg tage den? Gå! Vi dækker dig! Thank you.
noget. Mikkel! Kan du holde den for mig? Bunkeren? Nej, der er lige ved siden af broen her, der skal du se et hoved. Der kan du se et hoved. Ja. Er du klar? Den er der! Super! Godt arbejde! Ja! Hvorhen? Helt oppe. Åbningen. Hvad? Der står jo åbningen deroppe. Er containeren? Ja. Der er helt i det hus der. Hvorhen? Den står helt, altså der hvor du skød ind før. Ja. Højre side er den grå container. Vi kan komme rundt om her, hvis du holder den ned ind i huset. Jeg skal gå ind. Bare hold dig nede. Mikkel, hold dig nede. Gå ind i huset. Jeg er kæmpe akavet dreng. Jeg knæber dig. Tag huset. Det er sådan noget, der kommer. Thomas, værsgo!